Hvor bliver det af? Det er for sent på den. Det er ikke noget nyt. Jo, det er noget nyt. Soldaterkammerater på efterårsmanøver. Den sidste ny film i den populære serie. De ser lidt civile ud. Men det skal jeg snart få pillet af dem. De her har måske glemt, hvordan man opfører sig som soldater. Ja. Så skal jeg lære dem det! Ret i tøjer! Op med hovederne! Stræk klovene! Træk maven ind! Åh, gudskelov. Jeg vidste det. Så er vi hjemme igen. Livgarden i Galla. Ja, det er et flot syn. Men mine drenge tager sig nu heller ikke dårligt ud. Åh, broder, lad os høre den himmelske musik. En humørperle for hele familien. Nerver? Du sagde noget om det. Pas nu på, du ikke får våde fødder. Så er 12. Se at få lidt fart på. Vi er travlt. Nå, kom så. Jeg vil, har vi ikke tid til... Jeg mener, kan vi ikke give jer lidt? Nej, vi må vente til filmen kommer. Ud til venstre. På gensyn til soldaterkammerater på efterårsmanøver.